Vil du, Jonas? Nej, ikke det. Er den tændt? Det er den. Ja. Nej. Prøv bare igen. Bare ud derude. Nu. Vi skal have fundet et andet låg til. Min, den for gammel. Min for gammel hånd. Boy. Okay. Han er på vej. Han er på vej. Digerne er på vej. Skal lige finde ud af det her? Sådan her? Ja, den der pil, der skal være den vej. Ja, sådan der. Den burde i hvert fald være til. Den burde sådan set passe. Så skal vi holde lige ham til den her boremaskine. Den har vi. Boremaskine. Nå for helvede. Midt her for helvede. Han er på vej. Han er på vej. Doktor. Skal jeg hjælpe starte dig? Skal der have noget mad? Hvad er du værd? Hvad fanden har du lavet? Jeg skal mad. Skal der have noget mad? Nej. Okay. Kan du ikke starte? Jeg har startet med at Hallo? Hallo? Din brøndstikke. Der morgen. Nu vil jeg ikke igen. Ind, Leon. Okay. Nej, jeg passer lidt på morgenen, jeg kan bare ned. Hvad? Kom der.